Nu har jeg kigget på den her regnvandstank i så lang tid. Jeg er rigtig glad for den, men jeg er endnu gladere for, at nu kommer den ned. Langt ned i jorden. Så kører vi! Ordet vi er helt klart ikke det rigtige at bruge, for jeg holder mig klogeligt væk. Det at grave en regnvandstank 2,5 meter ned i sandet lyder måske nok let, men det er ikke uden risiko. Et par dage tidligere oplevede vi nemlig, hvor mange kræfter der er gemt i det løse sand. Vi skal støbe en havemur til at holde sandet væk fra huset, og for at få plads til formene, skulle Anton fjerne 30-40 cm af en stejl bunke sand. Det gik ikke helt efter planen. Hvad er en teenageforældres vådeste drøm? Det er at vide, hvor man har sin teenager. Det her, det er Anton. Du kan ikke komme op, hva'? Nej, jeg kan ikke. Nå, jamen jeg prøver, men... Skal ikke komme der. Hvor skal jeg så grave? Der. Her, men det er jo der, dealeren er jo. Au, for helvede! Ja, men jeg ved jo ikke, hvor dybt jeg skal. Men det hans første reaktion, det var, lige da alt det der skete, det var selvfølgelig i kameraet! Du var ikke at hjælpe mig. Nej, men det... Mine ankler kunne være knækket af muligt, altså. Shit. Nej. For at give Jens Christian og Allan arbejdsro, og for at min nysgerrighed ikke ville få mig til at falde ned i hullet, så fortrak vi til stranden, hvor Vitus og nogle andre gode skater fyrede den af. Efter et par timer vendte vi hjem, lige i tide til at vise jer tilslutningerne til tanken. Inden Jens Christian kommer sand på her, så skal I lige se, hvordan vandtanken fungerer. Der kommer rør her, der samler de fire nedløb. Det kører ned i denne her sandfangsbrønd. Der smider det sandet, så kører det videre her. Ind i tanken. Og tanken kan I se her. Så kommer vandet ned i den der kurv, som fanger døde måger, hvad der ellers kan være. Så er der en masse vand dernede. Det bliver suget op af denne her slange, som kører ind i det her rør, som går der lige mellem der. Og endelig er der et rør herover. Der. Det er overløbsrøret. Hvis der er mere end 5.000 liter vand, så løber det over her, rundt der og ind i en faskine, der bliver gravet ned der. Og nu skal vi flytte os, fordi Jens Christian, han vil gerne fylde på nu. Det må vi lære.